Ja, pizzerian eller slikbutikken, hvad fanden der. Så sidder der bare nogen, og det er de samme jo. Som for eksempel over på den anden side for Nørre. Altså der var jo fuck mange mennesker i den butik der. Den der hele tiden ændrede sig, som var frisør og slikbutik og sådan noget. Altså, det må have været hvidvask, det var super underligt. Og mange tog du blive klippet derinde, bro. Okay, du gjorde det! Okay, der er en instant replay over den.